Tak fordi vi må komme her i dag, og det gør vi i anledning af, at du har fået Dreyers Fonds hæderspris for advokater. Der er dels en for arkitekter og en for advokater. Og der har vi så fået lejlighed til at komme på dit kontor, ikke dit advokatkontor, men dit kontor i Højesteret, for du er præsident for Højesteret. Så kan man spørge sig selv, hvorfor giver Dreyers Fond den advokatpris til en højesteretsdommer? Men det har jo den naturlige forklaring, at du tidligere var advokat og skiftede til Højesteret. Jeg vil gerne på vegne af advokatsamfundet også sige tillykke med prisen, som du helt ubestrideligt fortjener og har fortjent i mange år for den store indsats, du har gjort i samfundet, både som advokat og som højesteretsdommer. Når vi sidder her i dag, og det ikke er en hæderspris-uddeling eller som det plejer, så er det på grund af corona, så vil vi ikke sige mere om det, men bare sige tak, for at vi måtte komme. Kunne du fortælle, Thomas, noget om din karriere som advokat? Hvad var det, du særlig beskæftigede dig med? Og ikke mindst, hvorfor skiftede du til Højesteret? Jeg var advokat i 17 år, inden jeg blev højesteretsdommer, og har nok haft en lidt speciel advokatkarriere i den forstand, at da jeg startede som advokat, så var det på et meget lille kontor. Vi var kun tre, jeg blev partner med det samme. Jeg havde kun et meget begrænset antal sager fra de to, som jeg indgik i et samarbejde med. Så det var sådan set op til mig selv ret hurtigt at finde de sager, som jeg skulle leve af. Og så gik det sådan, at jeg hurtigt kom ind i sager, der angik faglige organisationer og senere straffesager, men i meget vid udstrækning har min advokatforretning været baseret på retssager. Så du har været vant til at gå i retten, både som forsvarer, men også i andre sager, ikke? Ja. Jeg havde mange civile sager, men jeg vil sige, at 90% af det, jeg beskæftigede mig med som advokat, det var retssager. Det er der ikke så mange efterhånden, der gør mere end så høj grad, men det er jo selvfølgelig klart. Så bliver du også kendt i Højesteret, jo. Og hvordan skifter man rent faktisk fra advokat til Højesteret? Hvad er den proces? Ja, dengang så var dommerudnævnelsesrådet lige trådt i kraft, og det vil sige, at der skulle man jo altså indgive en ansøgning, og så Højesteret kunne komme med sin indstilling, men så var det altså dommerudnævnelsesrådet, der afgjorde spørgsmålet. Men det startede jo på den måde, som det ofte starter, at der kan være nogle uformelle kontakter mellem nogle af de eksisterende højesteretsdommere, sådan så man lige hører, hvad ens muligheder er, inden man indgiver en ansøgning. Så det var også sådan, at det foregik ved den her lejlighed. Var du meget i tvivl? Du havde 17 år som advokat. Du havde en god forretning. Spændende sager. Og så får du den her mulighed. Var det noget, du tænkte meget over? Jeg var faktisk i tvivl, og det var jeg, fordi på det tidspunkt, hvor skiftet skete, der var jeg 49 år. Og jeg synes egentlig, jeg var på toppen af min tilværelse som advokat. Og jeg synes, det var superspændende at være advokat. Jeg elskede det arbejde. Og havde egentlig ikke lyst til at holde op med at være advokat. Men det, der egentlig for mig gjorde udslaget, det var, at jeg kom til at tænke på, at vi også synes, at det er lige så sjovt om 5, 10, 15 og 20 år. Og den mulighed for muligt at komme i Højesteret, den ville ikke være der om 5, 10, 15 og 20 år. Så det var ligesom en anledning til at vurdere, hvor står jeg i tilværelsen, og hvad vil jeg bruge resten af mit arbejdsliv på. Ja, nogle søvnløse nætter. Ja. Ja. I rekrutterer jo i Højesteret fra flere forskellige. Før i tiden, så var det, sådan som jeg husker det i hvert fald, så var det næsten altid landsdommere eller fra Justitsministeriet. Det er bredere nu. Kan du sige lidt om, hvor højesteretsdommerne kommer fra i dag? Ja, det er en udvikling, der navnlig startede for cirka 25 år siden, og udviklingen den er sket på den måde, at vi i dag har cirka halvdelen af dommerne, der kommer fra landsretterne, og den anden halvdel kommer fra alle mulige andre steder, det vil sige, der er advokater, der er professorer, der er nogen, der har været i anklagemyndigheden, Folketingets ombudsmand osv. Og det er en udvikling, vi er meget, meget tilfredse med, fordi den her brede rekruttering, det sikrer jo altså også, at vi har mange forskellige erfaringsgrundlag repræsenteret blandt dommerne i Højesteret, og det synes jeg, vi har god brug for. Det er jo klart, at det er rigtig godt, at I får så bredt indspark i Højesteret fra forskellige kredse i samfundet. Men hvordan er det med kønskvoteringen i Højesteret?
Ja, der går det knap så godt. I øjeblikket der er der 4 ud af Højesterets 18 dommere, som er kvinder. Og det står i modsætning til, hvordan det er i andre retter. I byretterne der er der faktisk en overvægt af kvinder, og i landsretterne er det tæt på at være 50-50. Så kunne man måske tro, at det havde at gøre med, at vi er det ældre i Højesteret, så det var bare et spørgsmål om at sætte sig ned og vente på, at det udligner sig. Men jeg er ikke sikker på, at det er hele forklaringen på den forskel, der er. Måske hænger det også sammen med det, man oplever inden for erhvervslivet og måske også på advokatkontorer, at der simpelthen er visse stillinger, som det kræver en lidt større overtagelse for kvinder at påtage sig. Så derfor er vi meget opmærksomme på at prøve at gøre en indsats for at gøre velkvalificerede kvinder interesserede i at søge ind i Højesteret. Jeg kan i hvert fald trøste med, at advokatkontorer på partnerniveau har et endnu større problem, end Højesteret har. Det er der ingen som helst tvivl om. Vi er jo altid som advokater bekymrede for, om når vi kommer i Højesteret, har de så allerede truffet afgørelsen. Fordi vi ved jo godt, at når I voterer, så gør I det umiddelbart efter. Og det vil sige, at alle højesteretsdommere sætter også fantastisk godt ind i sagen. Og der kan man godt som advokat være bange for, jamen har de så i realiteten ikke afgjort den, allerede når man kommer ind ad døren. Har I det? Eller har advokaterne en rolle stadigvæk? Advokaterne har en meget stor rolle i Højesteret, efter min opfattelse. Nu kan man sige, at advokaternes indsats startede med, at man i virkeligheden kommer med sådan en lille resumé af, hvad man har forestillet sig at sige under proceduren i Højesteret. Det får vi på skrift inden, så allerede der er den, kan man sige, påvirkning af dommerne startet, som ligesom udgør grundlaget for den afgørelse, vi skal træffe. Men derudover så kan det sagtens ske, at en advokat under den mundtlige del af proceduren er i stand til at komme med bemærkninger, som faktisk overbyder sig. Og så at det, vi måske gik ind i retssalen og troede, ville være det rigtige resultat, alligevel ikke er det. Og jeg kan i virkeligheden som illustration af, at det forholder sig på den måde, sige, at når advokaterne så har forladt retslokalet, og vi går i gang med voteringen, så foregår den jo blandt typisk 5 dommere, ved at vi på skift redegør for, hvad vi mener om sagen. Og der sker det også ikke helt sjældent, at vi overbeviser hinanden om resultatet. Det er jeg glad for at høre på vegne af advokatstanden, at vores indsats betyder noget der. Det er også vigtigt, at Højesteret træffer de rigtige afgørelser, fordi jeres rolle i dag har jo ændret sig, har den ikke i forhold til tidligere, siden domstolsreformen? Jo, det er sådan, at efter domstolsreformen og en efterfølgende lovændring, så er vi i dag, hvad vi kalder en præjudikatsdomstol. Og det betyder, at de afgørelser, vi træffer, dem har vi meget blik for, at de skal være vejledende, ikke bare for den konkrete sag, vi afgør, men også for andre sager om den samme type problemstilling. Sådan så vi altså på den måde giver retningslinjer og anvisninger af mere generelt karakter i vores afgørelse. Det er jo så der, advokaten, kan man sige, næsten har et samfundsrolle, at han også kan, han eller hun kan forklare Højesteret. Her skal I være opmærksom på det her principielle spørgsmål. Det kan få betydning for rigtig mange andre. Ja, det er helt afgørende, at advokaterne de evner ligesom at perspektivere den problemstilling, man kommer med, og breder den ud, sådan så at vi altså får en fornemmelse af, hvordan det er i nogle andre lidt beslægtede situationer. Og det, er jo, det vil være det, der gør, at vi føler os klædt på til at også brede vores egen afgørelse ud. Så I kommer med en lidt mere principiel afgørelse, ja. Måske også lidt, ja. Lidt frækkere en gang imellem, ja. Når I går, ja. Lidt mere til grænsen. Ja. Advokaters samfundsansvar. Jeg sagde lige her, at vi har et ansvar for at kunne forklare Højesteret, hvorfor det her spørgsmål er principielt. Men vi har jo også som stand et ansvar. Der har du været ude nogle gange med nogle bemærkninger, hvordan du ser advokaternes rolle i samfundet, og hvordan vi forvalter det. Kunne du knytte nogle ord til det? Ja, jeg vil godt for det første sige, at jeg er selvfølgelig i min stilling meget optaget af, at vi har en stærk og velfungerende retsstat. Og i en retsstat, der er der jo forskellige aktører, og vi er dybt afhængige af hinanden, dommer og advokater. Og derfor er det i vores interesse, at vi har en stærk og velfungerende og uafhængig advokatstand. Og de gange, hvor jeg har været ude, det er, hvis jeg har set problemer med, at man ligesom lever op til de ting, hvis der har været
noget, hvor jeg synes, advokaterne bliver kompromitteret, eller der bliver etiske problemstillinger, så kan det jo være med til at nedsætte advokaternes omdømme og dermed svække retsstaten, efter min mening. Det vil vi meget gerne have, at du fortsætter med, fordi det er jo noget, folk lytter efter i advokatstanden, netop fordi vi ved, du har baggrund som advokat, og som er din store erfaring og den position, du har. Jeg vil her til sidst måske lige spørge dig om, når du ikke er højesteretsdommer og sidder og afgør principielle sager eller skiller advokater ud, hvad laver du så? Jeg synes, jeg har hørt noget om, at du cykler lidt en gang imellem. Ja, jeg er meget optaget af sådan ligesom at holde mig lidt i form, så jeg cykler meget. I de her coronatider har jeg faktisk cyklet en lang tur hver eftermiddag. Så har jeg en lejlighed i Italien, hvor jeg står på ski om vinteren og dyrker bjergbestigninger, bjergvandring og cykling om sommeren. Hvor mange andre højesteretspræsidenter i Europa ville du kunne cykle med på sådan en tur, tror du? Det kan godt være, at det ikke er så mange, men jeg har ikke indset. Der er jo sikkert også, at der er jo nogen, der er i superform. Jeg var lige nede og besøge menneskeretsdomstolen for ikke så længe siden. Deres nye præsident, Sparno, han er en super løber for eksempel. Ham tror jeg ikke, jeg vil kunne løbe fra. Det er jeg glad for at høre. Så kan I dyrke noget sport der sammen. Ja. Så vil jeg bare sige til sidst endnu en gang tillykke med hædersprisen. Vi er stolte som advokater over, at du har fået prisen, og at du har fået den både for det arbejde, du har lavet som højesteretspræsident, men selvfølgelig også for det arbejde, du har lavet som 17 år som advokat. Tak fordi vi måtte komme, og tak fordi du stillede dig til rådighed. Ja, mange tak, og jeg er selvfølgelig også meget beæret over at have modtaget prisen.